Efter en uge i Sydkorea, der må jeg sige, at vi kan lære rigtig meget af sydkoreanernes flid og målrettighed og store ambitioner. Men sydkoreanerne, de kan faktisk også lære rigtig meget af Danmark. Det er faktisk sådan, i Sydkorea, der har man lige måttet lave en lov, hvor man forbyder, at børn bliver undervist efter kl. 10 om aftenen. Der er mange børn, som får undervisning ind til kl. 10, 11, 12 om aftenen, og så begynder de i skolen igen næste morgen kl. 8. Og det betyder, at man har et skolesystem, som udelukkende er målrettet mod færdigheder og kompetencer. Og der synes jeg jo, at vi har noget at tilbyde i Danmark. Og jeg tænkte bare sådan intuitivt, hvor ville det være godt, hvis de havde nogle højskoler og nogle efterskoler i Sydkorea, hvor børnene kunne lære, at man kan fordybe sig, uden at formålet er, at man skal bestå en eksamen. Desværre var det sådan, at jeg også måtte konstatere, at sydkoreanerne er faktisk meget nysgerrige efter at kigge til Danmark. De vil gerne satse på kreativitet, de vil gerne satse på et bredere dannelsesbegreb end det, de har, og vil gerne lære af Danmark. Hvordan spiller den danske højskolekultur ind i en globaliseret verden? Jeg tror virkelig, der er noget at byde på. Altså, mens mange politikere jo har utroligt travlt med at tale om, hvor lynhurtigt vi skal igennem tingene, og hvor målrettet vi skal være. Det skal vi også have rigtig meget mere af, men det ene udelukker ikke det andet. Altså, vi kan sagtens have en kultur omkring de frie skoler med efterskoler og højskoler, som små åndehuller, små honningdepoter inde i et system, hvor vi selvfølgelig skal engagere os og være flittige og være ambitiøse og sørge for at passe vores ting. Så det er ikke et spørgsmål om, at vi skal have en højskolekultur ud over hele vores uddannelsessystem, eller at vores mere og mere målrettede uddannelsessystem skal brede sig ind i højskolerne, sådan så det også bliver eksamensbærende skole overhovedet. Ikke? Men det er et spørgsmål om at bevare de her honningdepoter og netop gøre, at vi dermed får en bredde ind i hele vores, ikke bare uddannelses, men også dannelsessystem.